Perfekt. Jeg mistede slet ikke noget liv. Landede du fint? Ja. Går den ikke bare død nu? Nej. Det gjorde den heller ikke første gang, da jeg gjorde det. Men anden gang. Bam. Og jeg lander helt perfekt, uden der skete noget. Det har vi også snakket om, Oscar. Det er fordi, det er dig. Det ved jeg. Er det dig? Ja, det var mig. Det ser ud til at gå lort til den. Det gør det nu ikke. Som du plejer. Ja. Jeg kan ikke lide, at du flyver lige i nærheden af mig. Jeg er bange for, at du lige flyver ind i mig sådan bang. Hvor er du henne? Dan, nu bliver jeg faktisk meget bedre. Du er god til at ramme mig. Jeg rammer det ikke nu. Styrter du? Nå, okay. Nej, det går helt fint. Jeg kan godt lide, du skulle lige til at styrte. Sådan der. Nu er han ved min egen helikopter. Sådan der. Nej, det gør jeg her. Nej, det gør jeg ikke. Det er sygt, det der. Jeg har faktisk fundet ud af, hvordan man meget bedre kan sådan rette op, hvis man kommer til at pege ned, så klik S i stedet for. Det er meget bedre. Det er nemt. Du retter meget hurtigt op. Det synes jeg i hvert fald. Nå, jeg tror bare, jeg prøver at flyve lidt over, bare lidt over jorden. Skal den ikke flyve opad, vel? Nej, fuck, jeg skal ind, ellers styrter jeg. Og bum! Fuck! Goddammit! Døde du? Ja. Jeg kunne ikke rette den op der. Der fik jeg for meget... der var for meget fart på og for hurtigt nedad. Tis. Det går sgu meget godt lige nu, når jeg flyver. Det gjorde det også med mig. Stille. Siger du hver gang, Daniel? Nej. Er der ikke en mission eller sådan noget, vi kan klare? Jo, der er faktisk et rødt sted. Der er en mission, Daniel. Det er så venlig lidt. Jeg skal lige ind i min helikopter. Den ligger bare meget tæt på vandet. Ja. Jeg lander lige hurtigt. Jo, that's fail. Kan vi så ikke starte sådan? Kommer lige ned. Start sammen med min nu. Altså, jeg tænder min nu. Jeg skal bare lige hurtigt markere... Og nu er kontakt. Jeg lander lige hurtigt. Okay, hallo, der er en af os, der skal ejecte, Oscar, og så er der en af os, der bare skal... Der skal vi være oppe i luften. Nej, vi begge to skal være på luften. Det er meget sjovere. Jamen Oscar, det kan vi ikke. Der er en af os, der skal være nede i jorden. Når jeg landede, hvor er du hen? Hvad skal du? Nope! Jeg lander. Josefine, må jeg ikke bede om en Salas? Salas. Ja, jeg er klar med min helikopter.
Hallo? Ja. Kan du så ikke være nede på jorden? 0805 man. Hvad? Hvad? Kan du ikke være nede på jorden? Jeg er nede ved jorden. Hov. Det jeg mener er, at kan du ikke eject? Hvorfor det? For nej, jeg lægger mest. Jo, det kan jeg godt. Hvor er du henne? Jeg letter lige om lidt. Okay, jeg letter nu. Jeg er lettet. Ja, jeg flyver over mod nu. Så jeg kan finde dig. Kom on. Papi, posjedci vrtulník. Kan du ikke lige vente lidt? Ja. Jeg kan sgu da ikke vente lidt. Jeg er lige lettet. Hey, hvor er mit punkt? Nå ja, mit punkt er væk nu. Og så når jeg siger, at du skal lande, så lander du, okay? Jeg skal nok sige, hvor det er sikkert. Take over the world while these haters getting mad. That's why all my bitches bad. They see this crazy life I have and they in awe. We gon' win. You